Nu vil jeg vise dig et par indslag, Lars, hvor du skal hjælpe os med at bedømme, om tallene de stemmer, eller om der er en journalist eller to, der har lavet de her indslag, der skal have nye batterier i Texas-lommeregneren på redaktionen. Ikke? Yes. Vi starter ud til, hvor der er en forening, der vil opføre et nyt 240 meter højt tårn. Et tårn, som får navnet Odinstårnet. Og tårnet skal være med til at sætte Odense på landkortet, og derved skaffe flere turister til byen. Det nye tårn skal være 240 meter højt, og skal rumme caféer, boliger, institutioner og meget andet. Og det nye tårn skal være med til at sætte Odense på landkortet. Altså, vi ligger jo lige midt i Danmark, og er midtpunkt, og de kommer jo kørende her ud på motorvejen. Og på motorvejen kan man jo ikke se Odense. På motorvejen kan man slet ikke se Odense. Der er 8-10 km ude fra motorvejen ind til Odense. Ja, nemlig. Hvad mindre du kører Gave Dalum, men det er jo bare en forstad, jo, eller Højby. Ja, ja. Hvor mange mennesker tror du egentlig, uden at gøre dig til turistchef? Nej, hvor mange mennesker tror du, der vil komme og besøge det her? Altså, hvis du lavede tårn på 240 meter, hvad forventede du så, folk skulle komme? Altså, hvor mange? Jeg forventede, at der ville komme 200-300.000 om året. 200-300.000 om året? Ja. Ja, det er et godt bud. Lad os prøve at høre, hvad foreningen bag tårnet, Odinstårnet, regner med, at tårnet her vil tiltrække. Efter planen skal tårnet stå færdig i år 2021. Foreningen bag det nye Odinstårn anslår, at et nyt tårn vil tiltrække 350 gæster om året. Altså 350 gæster om året. Det svarer rundt regnet til cirka en om dagen. Ja. Rundtårn, ikke? Ja. De har cirka 440.000 mennesker om året. Ja. Og rundtårn er knap 42 meter højt, ikke? Så kan du gange op, jo. Ja, og ja, præcis, og var jeg glad for, at du siger det. Fordi, hold fast, vi har lavet en lille udregning. Fordi Odinstårnet, ikke? Hvis det skal så have lige så mange gæster som rundtårn årligt, så er de simpelthen nødt til at bygge et højere tårn. Altså bygge højere. Rundtårn er 41,5 meter højt og har 440.000 gæster om året. Det vil sige, en meter tårn tiltrækker ca. 10.900 gæster. Det står i skarp kontrast til Odinstårnet, der bliver 240 meter højt og vil tiltrække 350 gæster. Det vil så sige ca. 1,5 gæst per meter tårn. For at nå op på rundetårns tal, er Odinstårnet simpelthen nødt til at være højere. Og hvis vi skal nå det samme antal som vores venner i rundetårn, så skal Odinstårnet præcis være 293.000 meter højt. Visse udfordringer nu vel, men det vil så dermed blive jordens højeste konstruktion. Det må man sige. Ja, det er den i Dubai, den er en lille kilometer, ikke? Jo, præcis. Og man kan sige her, altså hvis den her var 293.000 meter høj. Det er 293.000, eller 293 af de der Dubai-tårn oven på hinanden. Ja. I Odense. Og så vil jeg helt sikkert køre ind. Ja, det ville du også, hvis du var nede i Verona, ville du også lige kigge forbi. Uanset hvor du var i Europa, ville du kunne se det her tårn. Galaxie 7. De har bygget et land på jorden. Fuck, det er sindssygt. Men nu skal vi en tur til Sæby, for det stopper det naturligvis ikke i Odense. Nej, det er klart. Vi skal til Sæby Fiskeindustri. Har du nogensinde været der? Kommer der ikke så tit mere. Men det kommer du til. Du kommer igen, fordi Sæby Fiskeindustri har så godt gang i deres salg af dåsemakrel, at de har besluttet sig for at bygge en helt ny fabrik, så de kan fordoble deres produktion. Efterspørgselen på dåsemakrel er stigende de kommende år, forventer Sæby Fiskeindustri, som har besluttet at bygge en ny fabrik, der kan fordoble kapaciteten. Vi har vundet noget markedsandel i Danmark, fordi det er gået op for de danske kæder, at vi laver makrel, som er afskindet uden brug af kaustisk soda og afløbsrens. Når investeringen er fuldt implementeret, så giver det ca. 50 nye arbejdspladser. 50 nye arbejdspladser og Sæby Fiskeindustri. Men hørte du, bemærkede det, han sagde med afløbsrens? Jamen, jeg er konsekvent, når jeg går efter makrel, så kigger jeg altid lige, er der kaustisk soda og afløbsrens i? Den tager jeg. Den skal ungerne simpelthen have. Lige præcis. Det er pisket af, at de har taget ud. Men nu skal de jo så fordoble deres produktion og lave en helt ny fabrik. Hvor mange dåser makrel tror du rent faktisk, de så producerer om året, Lars? Er det ikke et par millioner eller sådan noget? 50 nye medarbejdere? 50 nye medarbejdere? Skal der til for at fordoble produktion? Hvad laver sådan en medarbejder om dagen? 100 dåser gang? Det er meget. Ja, det er meget. Jamen lad os prøve at høre, hvad TV2 Nord mener. 5.000 dåser om dagen gang. Hvor mange dåser de skal til? Du kan lige regne, mens du får. Ja, jeg regner. Altså bare her TV2 Nord spud på, hvor mange dåser makrel de så nu kan producere. Med den nye fabrik ved Sæby Fiskeindustri kunne producere op mod 200 dåser makrel om året. Nej. Okay. 200 dåser makrel. Ja, okay. Så er du med på et lille regnestykke igen? Ja, det arbejder jeg med. Ja, præcis. Fordi vi har igen haft den store kugleramme fremme. Og hvis de 200 dåser om året står til troende, så kan jeg fortælle, at det svarer til, at Sæby Fiskeindustri producerer lige lidt over en halv dåse makrel
om dagen. Okay. De 50 nye medarbejdere skal altså hver fabrikere 2 dåser makrel om året. Hvis vi så siger, at de hver arbejder 45 uger om året, så vil det sige, at de har per medarbejder lige over 22 uger til at fremstille 1 dåse makrel. Det er altså seriøst møgforkælet luksusmakrel, vi er ude i her. Ikke? Hos Fakta, der sælges en dåse Sæby makrel for en 5. Og lad os så sige, at halvdelen af det går til Sæby Fiskeindustri. Det betyder, at den nye fabrik sælger makrel for 250 kroner om året. Og fordelt på 50 medarbejdere, svarer det til en 5 for medarbejdere om året. Altså, jeg skal ikke kunne sige, hvilket skattemæssige spilleregler, der er inden for konserves, vel? Men det her, det virker som en pænt tvivlsom forretningsmodel. Ja, den her, det må man sige.